Hvad alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til episode 2 af min nye serie Adventure Dysten. Der var altså sindssygt mange af jer, som tog så godt imod episode 1, og stadig flere dage efter jeg har uploadet videoen, altså episode 1, er der stadig dagligt kommentar fra folk, der ligesom skriver, at det er en fantastisk serie, og de nyder også ikke noget, og altså de virkelig, altså der er folk, der er gået ind og subscribet alene på grund af den serie, det synes jeg er fucking fedt. Så for det første til alle jer nye, der er kommet på grund af den serie, fedt at have jer ombord, velkommen til, og til alle jer, der er stadig selvfølgelig fulgt bare dengang, og har set serien nu her også, og har givet mig god respons. Tusind mange tak til jer, det er virkelig, det er derfor, jeg faktisk glæder mig så meget til at optage episode 2 her, fordi du tænker, okay, hvis der er så mange, der vil se en serie, så tror jeg hellere, jeg vil lave noget mere af den. Så det er sådan lidt, det er så det, vi gør. Der er dog lige nogle meget få ting, jeg vil snakke om, fordi jeg sagde jeg nævnte i sidste episode, eller i første episode, at hvis der var nogle ting, I var i tvivl om, hvis jeg havde nogle spørgsmål osv., lidt idéer til andre regler til serien, så skulle vi være velkommen til at skrive dem i kommentaren. Der er altså sindssygt mange af jer, der er så kommet med respons på det punkt. Så jeg vil først og fremmest starte med at sige, der er faktisk utrolig mange af jer, der er kommet med sådan ting, for eksempel med, at hvis en på Mbappés side scorer, jamen så får Mbappé en opgradering, eller sådan noget, så får en fra hans side en opgradering osv. Og alle de idéer, jeg skrev, jeg har svaret på jer alle sammen, skulle jeg meget gerne have gjort. Hvor jeg egentlig mest af alt bare har skrevet, jamen det er lige nu i første sæson her, hvor det er Mbappé mod Costa, kommer vi kun til at køre med de regler, jeg har nu. Der kommer ikke til at være nogen nye ting eller sådan noget, så altså, jeg vil fuldstændig tage jeres idéer op til overvejelser, men det bliver først, når jeg finder to nye spillere, så kan vi prøve at kigge på andre regler osv. Så 100% jeg vil finde på nogle nye ting til næste sæson, men til at starte med her holder vi os bare til sådan som jeg forklarede det i første episode. Der var også nogle af jer, der spurgte om, hvordan det fungerer med frispark og straffespark, fordi selvfølgelig er det klart, jamen, hvem skal tage det. Reglen er faktisk bare, at den spiller, straffesparket eller frisparket, bliver begået på, får lov til at tage straffesparket eller frisparket. Så simpelt er det. Så hvis Mbappé bliver fældet ind i feltet, så er det ham, der får straffesparket. Hvis Costa bliver fældet lige uden for feltet, ham der får frisparket. Altså det er egentlig bare sådan, det er. Den, der bliver fældet, tager straffesparket og frisparket. Og det gælder også de andre spillere på holdet, det vil sige, hvis en eller anden random sølvspiller på Mbappés side bliver fældt, så er det også den random sølvspiller, der tager straffesparket. Det er bare sådan, det er. Den spiller, det bliver vi gået på, tager det. Ligegyldigt hvad. Sidst, men bestemt ikke mindst, var der nogen af jer, eller faktisk kun en enkelt, tror jeg det var, der skrev, at jeg ikke udtalte Mbappé rigtigt. Så nu vil jeg altså finde ud af, hvordan man udtaler Mbappé. Så vi går ind på Google her, skriver Mbappé pronunciation. Og så finder vi ud af, hvordan man gør. Okay, vi har en hjemmeside her. Jeg ved ikke, om det er sådan her, det er. Men jeg går ud fra, at de skriver. Altså, de fortæller os sandheden her. Så lad os prøve at afspille. Mbappé. Okay. Mbappé. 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 Okay. Jeg sagde Mbappé før. Jeg ved faktisk ikke, om... Er det så, altså, vil det sige, det er Mbappé i stedet for Mbappé? Mbappé? Det kan faktisk godt være, at jeg har hørt sådan nogle udtaler, og jeg troede bare, at det var Mbappé. Men du ved, det er også fucking besværligt. Skal vi bare kalde ham Bob? Så nok snak. Vi har altså som sagt Bob og Diego Costa op foran på angriberpladsen. Der var nogen, der korrekt spottede, at jeg kom til at opgradere til en rare sølvspiller. Direkte fra en rare bronzespiller. Det er selvfølgelig min fejl, det havde jeg faktisk. Og jeg ved ikke engang, hvordan jeg missede den, da det var, jeg skulle opgradere spillerne. Så ham erstatter vi selvfølgelig bare lynhurtigt, men en ganske almindelig rare sølv, eller non-rare sølv midtbanespiller fra den franske liga, så vi ændrer lige på det, og så kommer Vacarso selvfølgelig bare ind, når det er, jeg skal til at opgradere ham. Så vi kan altså som sagt se, Mbappé er foran med et enkelt mål mod Diego Costa, og derfor er det altså også ham, der har taget hul på sølvbyllen her allerførst. Men som sagt, nok snak, skal vi ikke bare hoppe direkte ind i første kamp i den episode. Og således har vi altså fundet en modstander. Den modstander, vi skal med i første kamp i den her episode. Et rimelig standard Premier League hold faktisk, lige med Fernando Llorente inform og så Sigurdsson på midtbanen. Men faktisk ikke det stærkeste hold overhovedet. Ikke. Hvorfor har han John Terry for? Hvem har John Terry i forsvaret? Come on. Godt pres, come on. Er det ikke offside? Der er ikke offside. Nice forsvar. Sådan, fantastisk spillet, Costa. Finder Ejner. Kommer faktisk først på bolden. Ejner fortsætter. Har den stadigvæk Mbappé. Løber ind mod målet. Der skal afsluttes. Tæt på. Så er det Costa her. Finder Mbappé. Godt løb, han tager. Kan vi komme udenom? Det gør han faktisk utrolig godt her, Mbappé. Selvfølgelig afsluttes der.
brænder. Lidt heldigt, okay. Costa fortsat målet. Der må jeg sige, der er ikke noget, jeg kan gøre der. Mbappé er fantastisk løb, han tager ind i feltet. Altså, sætter jo samtlige forsvarsspillere af. Og at den så bare falder til Costa. Jeg ved godt, når der er en dyst mellem dem, så er det lidt uheldigt, men hvad skal jeg gøre? Brænde med Costa der. Costa formålet, det vil jeg så sige, de er lige. Come on, Ejner. Jeg ved godt, at Lorente er stærk, og det viser han også, hvorfor han er der. Og han viser også, hvorfor at jeg nok hellere vil købe en anden angriber, end stedet for ham, fordi... Wow! Så kan vi måske køre her. Mbappé, Costa har set dit løb. Kommer udenom forsvarsspilleren der, det er fantastisk triplet. Forsvarsspilleren er altså tæt på ham. Kan han få afsluttet bolden? Kan godt få afsluttet, det bliver desværre ikke til mere. Velmorgen. Costa finder Mbappé. Det er faktisk godt lavet. Mbappé, kan vi afgøre det? Wow. Jeg er ked af at sige det. Jeg holder ikke med Mbappé. Jeg ved godt, der er nogen, der skriver ned i kommentaren. Det gør jeg ikke. Hvad skal jeg gøre der? Først så brænder han en, hvor han laver rigtig, hvor han gør det rigtig godt for at komme igennem. Lidt uheldigt. Så redder målmanden, og så scorer Costa i stedet for den her gang frit på Mbappé. Og så rammer han stolpen, og så scorer en anden på posten. Hvad skal jeg gøre? Så bliver der vel flot af, det gør der også her. Flot af til 2-1. I'm sorry, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men Mbappé, han gjorde det godt, gjorde det rigtig godt, men fik altså ikke scoret målet, det var godt, wow, jeg er sgu næsten under af Mbappé, fordi også selvom det er bare et fucking spil, det er bare sådan lidt, han fortjener et mål efter den kamp her, jeg kan selvfølgelig ikke, jeg kan ikke gøre noget ved det, jeg ved godt, der er sikkert mange af jer, der vil skrive nu på grund af det her sådan lidt, Kraftig, du holder bare med den ene af dem, og så videre, nej, det gør jeg ikke. Jeg holder ikke med en eneste af dem over den anden. Hvorfor skulle jeg gøre det? Det er bare sådan, hvad skal jeg gøre her? Men sådan er det. Jeg føler egentlig bare lige, at jeg hurtigt ville forklare det, fordi jeg har set, jeg fik i hvert fald en håndfuld faktisk kommentarer om, at jeg holdt med den ene eller den anden. Det sjove for det hele, det var, jeg fik både kommentarer om, jeg holdt med Costa, og kommentarer om, jeg holdt med Mbappé. For det første, til dem, der sagde, jeg holdt med Costa, hvis jeg holdt med Costa, hvorfor havde Mbappé så scoret flere mål efter episode 1? Det er sådan lidt det. Og så var der så nogen, der skrev Mbappé, at det er ham, jeg holder med mest, men så er det bare sådan lidt, okay, hvis der er både folk, der skriver, at holder med en eller anden, holder jeg så virkelig med nogen af dem, eller er det bare fordi folk ikke rigtig kan indse, at det er bare altså tilfældigt? Fordi det er en serie, jeg laver for hyggens skyld. Hvorfor skulle jeg gå op i, hvem der vinder? Altså, sorry to say, det er bare en rigtig dum ting at skrive. Det er jeg ked af at sige, men fair nok, sådan det. I hvert fald, vi skal ind og have opgraderet vores ene Premier League spiller her, og det er altså ham her, Watmore, som vi købte til højre midten. Og ja, der er ikke så meget at sige der, han passer bare fint ind. Det tænkte jeg var en fin første opgradering som sølv, fordi vi havde brug for en anden i stedet for Samuelsen, fordi hold kæft, han var skrald. Altså tænker jeg, Watmore, altså hans kort ser faktisk utrolig godt ud, faktisk overraskende godt ud. God pace, god dribling, shooting og aflevering er overhovedet ikke dårligt. 3 svagfod og 3 finder, 3 stjerner, så ja, det var ikke fordi jeg forventede særlig meget mere af en rare eller non-rare sølvspiller, så sådan er det. Men i hvert fald, ja, det var første kamp overstået. Costa udligner, altså det vil sige, at de begge to er på 5 mål nu, som vi kan lige se på deres statistik her. Så ja, lad os bare hoppe direkte videre til anden og sidste kamp i denne episode. Så det hold, vi står overfor i anden og sidste kamp i denne episode, er altså et således hold. Et Premier League hold, meget standard faktisk Premier League hold. Og godt nok Alex Hunter på midtbanen. Faktisk, jeg tror faktisk, det er første gang nogensinde i FIFA 17, er det til, at jeg møder Alex Hunter. Og så har han godt nok lige Dele Alli Player of the Month på offensive midtbanen. Men et hold, vi godt kan slå. Så det er lige her. Ah, come on. Lidt heldig kommer han igennem til Gray. Fantastisk redning af Mandanda. Det må jeg give ham. En ligget. Og så bliver det et... What? Hvad? Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg troede ikke, bolden blev clear, og så var det en lidt mærkelig vinkel, vi fik på, og så går den igennem Mandandas ben. Så den der gode redning, jeg snakker om lige før. Fuck dig, Mandanda. Godt vundet. Så er det Costa. Finder Mount. Costa får den igen. Costa kommer ind mod målmanden der. Sparer Costa til den. 1-1 bliver det. Ja tak, Costa. Fantastisk mål. Spiller den rigtig godt. Et tro med Mount der. Og gør det altså som sagt til 1-1. Og endnu en opgradering til Costa. Pis. Hvorfor satser jeg så højt op? Christos, der er afsted her. Og den der sparker han på skamligste vis forbi mål. Hvad fuck laver jeg også? Jeg
fyrer bare op med alle mine forsvarsspillere. Så dårligt spiller mig. Mbappe. Får den igen her. Hvem har vi? Clement her. Vi mangler lidt folk ind over, men okay, vi kan måske... Han har den stadigvæk. Clement finder Mbappé. Rigtig heldigt, Mbappé. Come on, hvad skal der til for, han scorer, mand? Fantastisk spil, det der. Mbappé finder de Costa. Han får den igen, Mbappé. Så skal der selvfølgelig også være mål her. Og den her gang, langt om længe, gør han det, Mbappé. Det er eddermame fortjent, han har fået et mål den her kamp. Han har spillet så fantastisk. Og bare ikke kunne afslutte på sin chance overhovedet. Den der 1-2 med Costa, den er altså rigtig, rigtig lækkert lavet. Og den der afslutning fejler altså intet overhovedet. 2-1 til os. Frispark til os, at det er sidste chance nok, vi får for at skabe noget i kampen her. Watmore får bolden. Skulle egentlig bare prøve skuddet ud fra. Ja, det skulle han måske ikke. Den vinder vi. Costa. Vender rundt. Costa, så skal det være 3-1 her. Costa, come on, Costa. Får den her måske. Belmont. Costa. Kan han den her gang måske? Costa. Så kan vi køre kontra her måske. Costa får bolden. Vi har en lille overtalssituation. Mbappé får den. Finder Costa igen. Kommer udenom forsvarsspilleren. Finder Belmont i løbet. Skal det være 3-1 her? Belmont, come on. Hvordan har vi ikke scoret til 3-1 endnu? Så kan vi modstander køre her. Vi har ikke særlig mange forsvarsspillere med hjemme. Figuli, heldigvis for os, er han lidt træt som Marcel. Så han kan måske lige komme ud til ham. Den der havde jeg læst. Hvorfor går jeg ind i tacklingen? Kan han tage hele turen? Figuli, godt taget af. Men den der i første omgang, og hvad fuck laver jeg der? Det er så ufortjent, modstander, der kommer på 2-2 her. Han har spillet godt i første halvleg, men i anden halvleg har han ikke haft en skid, og så er det bare en heldig rebound, han får. 2-2. Og det der mount. Så er det altså Costa, så skal den også være der nu. Costa er igennem her. Diego Costa sparker den ind til 3-2. Vi får fysens tykken her. Ja, fucking ind. Vi vinder den så heldig på midtbanen. Men hvor er det fortjent, vi er kommet på 3-2. Rigtig lækker forarbejde af Mount. Costa tager det perfekte løb, og den der, han brænder han selvfølgelig ikke på 3-2 til os. Kan vi nå den? Endnu en chance måske, inden der bliver flot af. Mbappé får den. Kan han komme udenom forsvaret? Det kan han faktisk godt, Mbappé. Vi har den stadigvæk. Mbappé ligger ned, det er selvfølgelig ikke lige der, man vil have ham. Bliver godt nok flot af. 3-2 vinder vi altså i kampen her. Hold nu kæft. Det er holdt hårdt. Det må jeg sige. Hold da kæft. Men fortjent synes jeg, at vi vinder baseret på anden halvleg. Costa med 2 mål og Mbappé med et enkelt. Og det vil altså sige, at de begge to fik scoret i den her kamp her. Men Costa fik scoret et enkelt mere mål, og han scorede som den eneste i kampen før. Og det vil altså sige, at Costa bringer sig foran her mod Mbappé. Og vi er altså hermed inde på vores hold, som I kan se. Og vi skal altså have lavet de her opgraderinger her. 2 mål af Costa blev det til, og et enkelt af Mbappé. Så vi kan lige så godt få startet med Mbappés opgraderinger. Ham her på Saint Clement, altså ja, han har jo været... Han har været der. Og jeg har sådan, altså han passer jo heller ikke ind, så der er ikke noget at sige til, at han ikke ligefrem har spillet fantastisk. Så i stedet for, lad os rent faktisk få fat i en venstre midt over på Mbappés side. Så der har vi altså, hvis jeg kunne finde sølv, har vi der. Der har vi altså ham her, Kaká Nikdić. Som jeg faktisk mener, om jeg har hørt hans navn et eller andet sted før. Er der et eller andet sted, hvor man har snakket om ham før? Fordi jeg mener bare, jeg har hørt det før, men okay. Nok om det. Hans kort ser faktisk vildt nok ud i forhold til det 71 non-rare sølv. 73 dribling kan man ikke gå galt i byen med. I hvert fald 80 hurtighed, eller 80 pace er sådan decent. 64 ud, 66 aflevering er også helt fint på en sølvspiller. 80 er spændfod, og 3 tjener finder så igen. Han bliver i hvert fald en opgradering i forhold til Clement. Og over på Costas side har vi altså 2 opgraderinger, det vil sige, at Costa som sagt bringer sig foran mod Mbappé her. Vi starter med på centerbakken og udskift en sølvcenterbak, hvor vi altså har ham her, Toran CB her. Så for det første vil jeg også sige, at holdet faktisk får fuld kemi nu, fordi at alle spillerne på holdet får fuld kemi, bortset fra ham her, Kvarteng herovre. Toran CB kommer ind for linket med de engelske spillere rundt omkring ham her, og hans kort har egentlig bare været, fordi han havde pace. Og så har vi altså også på højre bakken. Ejner har jeg faktisk været utroligt glad for. Jeg var virkelig overrasket over, hvor god han faktisk er. Godt at have spillet for os. Men der har vi altså ham her, Matteo her, som hvis kort egentlig ser dårligere ud på samtlige positioner, men jeg har det sådan lidt... vi kommer højst sandsynligt til at bruge ham i sådan 2 eller 3 kampe endnu. Og jeg havde ham i klubben i forvejen, så der sparer jeg de coins. Men ja, det er altså sådan her, holdet ser ud ved slutningen af episode 2 af Adventure Dysten. Så jeg vil først og fremmest lige hurtigt sige... Costa fører,
med et mål. Han har scoret 7 mål, er det så, kan man ringe ud til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, og Mbappe har scoret 6 mål. Men jeg kommer til at sælge de to spillere nu her i dag, når den her video udkommer, fordi jeg skal optage, hvad hedder det så? Det hedder ugens stjerneskud, som kommer fredag. Og det har jeg sådan et, vi kan se her, det har jeg ikke råd til at købe de spillere, jeg skal bruge til det, hvis jeg ikke sælger de to. Så det er derfor, jeg sælger dem, og hvis jeg så i senere episoder lige pludselig går ind og tjekker deres rekord, og I så ser, dem er ikke helt, som den plejede at være, så er det derfor, fordi jeg egentlig bare lige skal have coins til at lave ugens stjerneskud. Så nu ved I det. Men som sagt, holdet sig selv lidt ud. Costa bringer sig altså foran med et enkelt mål mod Mbappe her, selvom Mbappe havde chancerne. Men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi er det så med alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses!